Hallo YouTube, Mr. Panang her. I denne her video vil jeg gennemgå vores mål for 2020. Samtidig vil jeg vise en lille øvelse, I kan lave, så I også kan finde jeres mål for 2020. Den øvelse, vi har valgt at lave for at finde vores mål for det næste år, går ud på, at man sætter sig ned med en blok, så tager man en kuglepen eller en blyant, og så skriver man i 5 minutter. Det vil sige, at man sætter en alarm på uret, så sætter man sig ned med sin blok, og så skriver man alle de mål, alle de ting, man godt kunne tænke sig, kunne ske inden for de næste 1, 3, 5, 10 og 20 år. Og så skriver man ned, og man skriver i de 5 minutter uden at stoppe. Så man skriver og skriver og skriver og skriver og skriver og skriver. Der er ikke nogen pauser, man bliver bare ved, og der er ingen begrænsninger. Det gælder faktisk om at være rigtig ambitiøs med sine mål. Jo mere ambitiøse det er, jo bedre er det, kan man sige. Der er ingen mål, der er for store. Man kan senere arbejde på, hvordan når man så frem til de her mål. Hvad er det, der skal til? Men øvelsen her, skriv 5 minutter, skriv, alle de ting, I kunne tænke jer inden for de næste 1, 3, 5, 10, 15, 20 år. Efter de 5 minutter, så har man en kæmpe lang liste over mål. Så skal man sætte sig ned og skrive, hvornår kunne man tænke sig, at de her mål blev opfyldt. Så man giver dem så et tal ved siden af, som siger, det her mål vil jeg gerne opnå inden for et år, det her det er 5 år, det her det er 20 år. Så I sætter jer ned, og så skriver man ned, hvornår man godt kunne tænke sig at opnå de her mål. Bagefter finder I de tre vigtigste etårsmål. Der er ikke nogen længere mål. Find de tre vigtigste mål, I vil opnå i 2020. Nu tager I de tre mål og skriver dem ned på en separat blank side. Nedenunder skriver I en sætning om, hvorfor I forpligter jer inden for det næste år til at opfylde lige præcis det her mål. Det er vigtigt at fokusere og kun have tre mål, i stedet for at have 100 mål. Der kan sagtens være delmål og ting og sager. Der kan også være, at man slet ikke ved, hvordan man skal opnå det her. Men det er vigtigt at sætte sig et mål og så arbejde hen imod. Herefter har jeg jo så en liste med mål og tre mål, som I skal i gang med at opfylde inden for det næste år. Man kan gentage øvelsen inden for andre områder, f.eks. personlig udvikling, økonomi, ting man godt kunne tænke sig. Okay, så lad os snakke om vores mål. Efter vi har lavet den her øvelse, kommer vi frem til tre etårsmål, som vi gerne vil opfylde inden for det næste år. Det første mål er at opnå 5 udlejningsenheder. Vi har lige pt. 2, hvor den ene bliver udlejet om en måneds tid. Vi vil gerne op på 5. Vi ved endnu ikke, hvordan vi vil gøre det, men det er målet. Målet 2020, det er 5 udlejningsenheder. Vi forpligter os til at opnå 5 udlejningsenheder, fordi det giver nogle stordriftsfordele, og fordi det vil kunne accelerere os hen imod vores mål om at købe endnu flere udlejningsenheder. Vores andet mål, få kontinuerligt mere viden om det, vi nu investerer i. Så vi har en basisviden, og den vil vi gerne øge. Så vi forpligter os til at tage mindst 3 merkonomkurser, som relaterer sig til ejendomsinvestering. Vi forpligter os til at læse en bog hver måned resten af året. Vi forpligter os også til at læse på Facebook, læse blogs og se mindst 3 videoer, som relaterer sig til noget, vi investerer i på YouTube hver uge. Fordi hvis vi bare får en rigtig, rigtig god idé, så har det været det hele værd. Vores tredje mål, identificere og iværksætte mindst en ny forretningsidé inden for ejendomsinvestering. Vi forpligter os kontinuerligt til at se på nye forretningsmuligheder. For at kunne udvide og diversificere vores forretning. For at reducere risiko og for at skabe et stærkt fremtidigt fundament for vores investeringer. Det er de tre mål, vi har sat os, og som vi dagligt vil arbejde os hen imod og blive opfyldt i år. Hvad er jeres mål? Skriv dem nedenunder. Hvis I kunne lide videoen, så giv den en thumbs up. Husk at subscribe til kanalen. Ha' en dejlig dag.